Så min motorcykelstunt. Den kan så gøre sådan her. Den. Det gider vi ikke i dag. Men så skal vi prøve at få den til at køre. Vi prøver lige her. Tør vi? Der er vi til chancen. Der lå den. Den er totalt nice. Win. Oh, fuck, man. Holy shit, man. Jeg tror simpelthen, man kan starte nu. Oh! Så er man nemlig lige sådan her. Nu skal vi prøve at lave de stunts, jeg lavede med før. Og så den kan først. Det kan så ikke, men dernede skal den ned. Jeg fik noget ødelagt. Det var Stans motorcykel. Lige for at se. Okay, det er ødelagt. Det var lige meget det konstigt. Så prøver vi her. Der. Og blev den af. Der. Jeg har den, jeg vil se. Det er så helt. Jeg vil lige op, så I kan se vores have bedre. Det er så hele vores have. Nice, ikke? Nu skal vi prøve herfra. Hvor god den der. Så skal vi prøve der. Oh shit. Det er lækkert. Skal du prøve at se det her? Hvor er den? Der. Det er tæt på en falde ned. Er I klar? Så prøver vi noget sindssygt nu.
pissost. Nu har han fået udlagt der. Så er det sådan, jeg skal ned og købe ny stans, så jeg kan vise noget mere om stans. Men jeg er god til at lave. Det er fra nogle syrestans. Se, det er det lige bordet til kattehed. Se, vi har den der, og den skal der. Er klar? Kig her. 3, 2, 1, go! Den sidder lige med en granel. Jeg tror lige vi kan. Au! Og så kommer lige en længere bil derude. Det her er sgu nice. Prøver lige at få tækket det ud. Så er det! Fuck, det er nice. Minecraft video, det her er sgu godt lide. Jeg hedder så Jakob Bruno på Minecraft. Jeg må måske blive Jossa Titan. Men jeg er mega god ven. Spiller på Juvelzone og Jesper server og Uber Minecraft. Det er dem server, jeg spiller mest på. Altså, så er den der. Ses!